Altså, jeg har jo smidt brillen, det må jeg sige, men maven har det. Okay. For at ikke, du skal ikke optage på øjnene. Velkommen til. Velkommen til One Chip Challenge. Hvad laver vi i dag, Andreas? Jamen i dag så skal vi spise den stærkeste chip i hele verden. Der står beregnet til øjeblikkeligt forbrug. At du ikke skal... Du skal spise den nu! Goddag bloggen. I dag der skal vi spise verdens stærkeste chili chip. Det bliver rigtig godt. Jeg har hørt, at Frederik han er den bedste til at håndtere spice nogensinde i hele verden. Og jeg tror faktisk... Og jeg er faktisk en af dem, der glæder mig rigtig meget til at se ham lide. Men hvad er reglerne? Jeg kunne jo... Altså reglerne er jo, at den der først dør eller går over og tager ned i køleskabet, han bliver mest, og så ellers det. Skal vi prøve at... Der er tre håndvaske. Der er bryggelse, der er køkken, og der er badeværelse, så tre kan slå. Hvad ser jeg bare lidt over? Og ellers så er der bruseren, som ham før kasten, og supervalg. Ja, det bliver ubehageligt. Ej, der er klistermærk med. Endelig Lars, tror jeg. Det er meget godt. Jeg tror helt sikkert, du tager handsker. Jeg tror sgu, jeg tager uret af. Jeg er ikke sikker på, jeg skal løbe den. Er der nogen, der ikke er klar? Jeg vil gerne lige have et mentalcheck engang. Jeg taber ikke. Så Skal vi lige gætte på, hvem der tager først? Nå, jeg vil gerne lægge ud og sige, jeg tror, det er der med. Jeg tror, det er Frederik. Ja, Frederik. Det var noget meget, der sagde fra starten, ikke? Jeg har altid sagt Frederik. Nå, ikke om det der, det tror jeg, det er Frederik. Jeg vil sætte en havtegler på Victor. Okay. Okay. Jeg tror, der kommer en grænse på et tidspunkt. Jeg tror, det er Lasse. Okay. Og du først, Karl, det bedste. Tak fordi du ikke sender mig. Nej, tak. Jeg tror, Frederik, jeg har set ham spise stærkt mad før. Det er ikke så godt. Jeg åbner altså nu. Ja, lad os gøre det. Jeg sidder ævler, og det er lige det. Ja. Ej, jeg dør på det her. Husk at tage det med den rigtige hånd. Nej. Det kan I ikke lide. Det er helt ødelagt. Det er helt ødelagt, den her. Nej. Nej, det er meget ødelagt. Den er i vinkel. Fokus, fokus. Kan du overhovedet se, hvor mørk den er? Prøv at se. Shop up. Ja, det er bare lige så, du ikke kommer til at bruge armen og tørre noget. Bygge på den hele og sluge den hele. Hvis man ikke gør det, så er noget med det. Nej. Jeg var bare smidt. Det er til. Tyk, tyk. Hvem til eller noget? Det gør jeg. Okay. Er det på nu? Det er på nu. Det er på nu. I sådan en video blevet til, mand. Jeg ved, at jeg mærker, at de er slet ikke gang. Ej, jeg bøvs allerede. Det er forfærdeligt. 5. Må man gerne rejse sig. 4. Ja, det må man gerne. 3. 2. 1. Nu. Nå, jeg har prøvet. Okay. Med sådan lidt af mel og kanel. Ej, det er værd. Han lader mig få det ud. Okay. Ud af tænderne over. Fuck mig. Hey, med brillen. Der er drivhus. Er det okay, ja? Jeg vil sige, okay. Mentalt fint. Mentalt. Jeg er ikke den første ryger i dag. Ui, det er bra. Tog bliver så værre. Ej, hvor er det værre? Okay, det er bare. Det er også værre. Det er også værre. Det er også værre. Det er også værre. Okay. Der er mange ting, det er ikke sjovt, det her. Hvor er det blevet? Ej, mine ører, de går. Ej, de går. Så er jeg ikke den steder, mand. Fingersupper.
Jeg skal skide. Hej mor. Hej mor. Og min Lise. Lige få det ud af tænderne. Jeg har ikke engang fået det lige, jeg har fået det nedover. Jeg er en presset mand. Det er ikke fedt. Det er overhovedet ikke fedt. Du må have spødt uden at rive. Du må have spødt uden at rive. Ja, ja, ja. Er det rigtigt at slukke? Hvad er det? Altså lige indledende, der var man lige kraft. Ja, man skal holde op og ringe. Vil du så fandme stå nede for inden det er oppe i kameraet, hvis du skal tage dig? Fisk, skat, vil du så? Tag den til ham, for jeg kan ikke overskue, hvis den bare ikke slutter over hele bordet. Jeg tager vokset på os. Tak, det er ret. Hej Lukas, hvordan har du det? Jeg har faktisk helt mærke. Så er det helt. Ja. Det er jeg er ikke oplevet til en spidsbørg. Ja. Det er okay. Det er jeg sgu godt forstået. Det er bare den der. Hvad er du her? Kønsrud. Det er kønsrud. Ja. Hvor er I for helvede? Hvor er I for helvede? Ej. Ej, jeg rager. Jeg har lige trippet af hende med den. Ja, ja. Det var godt, han. Det er bare også, at vi spiller. Vi går bjerne sammen over og henter. Det ved jeg ikke. Er det det, jeg nogle gange har tænkt sig at gøre? Så blev den uafgjort. Ja. Det er jeg bange for, at jeg ved jo. Det er jo absolut ikke stærk nok. Så Lukas, hvordan har du det lige nu? Ja, sådan lidt ondt i maven. Ondt i maven. Stor. Lige maven, der gør rigtig ondt for dig. Fuldstændig forfærdeligt i maven. Til at starte med, troede jeg bare, at min mave var eksploderet, så jeg skulle ud og skide. Den er jo værre på maven, især fordi man ved, at der kun er et toilet og masser af optaget. Altså, det der er gode, der er fødevarest. Det er jo sådan, det er nogen, der har tjekket det. Vildstrup, bruger spanden. Vildstrup, bruger spanden. Ja, det er det. Hvad er det på badeværet? Ej. Har Mads låst? Ja. Ja, det er nok, det er masser af mave. Kan du åbne? Er det sådan, det føles af mavekræft? For satan, det er ondt, mand. For helvede, mand. Man kan bare mærke, hvor chip er. Så kan vi lige se hinanden. Man kan bare mærke, hvor chip man er. For helvede, det er ondt. Åh, for satan. 12 meter inden. Hvad har du gjort anderledes? Hvad har jeg gjort anderledes? Ja. Ah. Jamen. For helvede. Jeg har jo sagt fra start af, det er et mental game, og der tester jeg så jer som mine venner. Hvor stærk er mine venner mentalt? Og der må jeg jo bare kende, de er ikke særlig stærke mentalt. Eller er bare ikke sandt og trække sig. Bare savler bare se mig senere. Du tør ikke. Kom her. Så kæmper. Jeg har det faktisk meget godt med det. Jeg synes faktisk, det var sjovt nok. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Men der er ikke noget. Kan du lige kigge her og sige, hvordan du har det? Nej, overhovedet ikke. Kram fisken. Er de med okay? Men jeg skal virkelig bedst. Hold da magle, min lærer, når jeg skal ringe. Jeg ved ikke, hvor bag i dag, hvis du er ude og gøre det, hvordan den lugter ud. Hvor Ulysses har lige været der.
Det var da utroligt, det kommer igen, men det har lige været, der kunne ikke bare holde op igen. Bare ekspandet, jeg tænkte faktisk. Men hvis ikke brækker mig vildt, så det gør bare hjertet ondt med mig. Altså, jeg har jo smidt brillen, det må jeg sige, men maven har det, okay. Frederik, du skal ikke op til at bøje. Kommer katten. Jeg kan mærke det i min maven. Det er først overstået morgen. Forhåbentlig er det kun lige om et par minutter. Jeg er på maven, men... Ej, der er meget udfordret af på det. Øj, det er sindssygt det her. Nej, Frederik, ikke mere. Ikke mere. Det er en video, det her. Altså. Jeg får procenter. Jeg tror, det er stedet, der ikke er bestemt. Ring og bestil. How you doing? Åh, det går. How you doing? Hvor Vil du have pitch med bag, der hjælp mig på maven? Nej, jeg har jo selv ikke tid. Hvad med at sætte på dig? Nej, det vil jeg godt lade være. Nej, jeg håber bare lidt, at det kommer først senere til dig, Frederik. Altså, vi har jo bare været hurtige til at få det igennem. Men du sidder lige og gemmer på den lidt. Nu skal man jo lige brænde alle kalorierne af. Det er en bitch.